Lise, du har vundet det danske Grand Prix 2 gange med 2 femtepladser ved det internationale. Og John, du har jo vundet hele Mulevitten en gang og blev nummer 2 sidste år. Altså, hvorfor er I med igen? I har jo opnået alt, hvad man kan. Nå, det er sjovt. Jeg har jo ikke vundet det internationale, men det gør vi til næste år sammen. Ja. Det gør I til næste år sammen? Ja. Ej, jeg har det også lidt. Altså, nu har man prøvet at vinde, og det er jo fedt at vinde det store, men jeg har aldrig vundet det danske. Så det gav jeg jo godt på. Ja. Så jeg er lidt sund. Jamen, som nævnt, I har været med sidste år, hver for sig, og med i år igen, hver for sig. Skriver I en sang sammen næste år? Jamen, det er det, vi gør. Vi har lige lagt en plan. I har simpelthen lagt en plan. Ja, vi er lige inspireret af det her fælles interview, tænker vi det. Hvad tror I, det kræver sådan af en international vinder anno 2012? Nu har vi jo altså i 2000'erne var det meget de østeuropæiske lande med sådan disco-rytmer, og så var det en violin fra Norge og Lena sidste år, og så var det sådan måske en meget svensk lydende sang fra Azerbaijan sidste år, ikke? Altså det har skiftet meget. Hvad tror I, der kræves, for at man vinder hele muligheden? Altså, jeg tror, det altid kræver og altid vil kræve, det er en skidegod sang og en skidegod performer, altså, og en performance. Altså, så tror jeg, man er rigtig langt. Altså. Ja. Det hele skal bare klappe. Ja, jeg er nok desværre helt enig. Ja. Det skal jo flaske sig det hele, ikke? Og på selve aftenen, det er også alt afgørende, ikke? Der er jo mange gode, der er jo 10 gode sange med, hvor vi er fra, ikke? Så det hele skal lige spille den aften, ikke? Og specielt også artisten. Jeg er sikker på, at alle har en god sang med. Det plejer det at være, ikke? Så det afhænger også meget af, hvem du har som artist. Ja. Performance, yes. Det leder mig hen til det næste spørgsmål, som er til dig, John. Du havde en sang med til Lena, og sidste år var det Anne Noah, og i år der er det Aya, også en kvinde. Skal man være kvinde for at kunne synge de sange, du har skrevet? Nej. Den har jeg fået før. Jamen nej, overhovedet ikke. Altså, jeg elsker mandlige vokaler også. Det er lidt tilfældigt. Ja. Men man kan måske sige, at de sange, der var op og vende, som du nævner her, er lidt kvindelige sange, som passer til dem, ikke? Ja. Så. Hvordan adskiller den sig fra de 2 foregående? Den her i år? Ja. Jamen, den er lidt anden. Det er en lidt anden melodi. Jeg bytter lidt om på akkorder. De 3 akkorder. Og det var ret svært. Og finde nye kombinationer. Nej, men jeg ved ikke, hvordan den adskiller sig. Altså, jeg skrev den sammen med Julie, som jeg også skrev Satellite med. Og vi har skrevet den sammen i en årrække nu, og vi skriver egentlig ret hurtigt og effektivt, uden at vi tænker så meget. Og det er også en gammel sang, den her. En 3 år gammel efter. Ja, den var fra det møde, I havde, hvor I skrev Satellite også. Ja, det var den nemlig. Og, vi tænker egentlig ikke så meget om den er det ene eller andet. Jeg tror bare, vi gør det, vi gør. Det er ligesom Lise. Hvem man nu skriver med, ikke? Der er nogle ting, der bare... Det kommer jeg sgu ikke ret heldig ud af det her spørgsmål. Men jeg ved det ikke, om den adskillelse vil for først ejer en helt anden solist, synes jeg. Meget speciel stemme. Ja. Og jeg tror generelt, det kan jeg godt lide, og det ved jeg også, at Julie kan lide, at folk der skiller sig lidt ud, ikke? Det må de skal skille sig ud fra mig. Ja, det må man gerne. Ja. Det er fedt. Og Lise, du har jo været med 11 gange, tror jeg, det var der blev sagt, ikke? Ja, jeg har været med 9 gange, men med 11 sange. Ja, fordi jeg har haft 2 minde i 2. Ja, lige præcis. Og det har været alt lige fra Aud Wilken og til Sanne Gottlieb og alle mulige forskellige kunstnere og forskellige typer sange. Mm. Hvordan er den, du har med i år anderledes? Er der sådan en rød tråd i dem alle sammen, eller er den bare helt sin egen? Jeg ved ikke, om der er nogen rød tråd i den, men lad os bare sige, at den er helt sin egen. Ja, er den rocket eller poppet i lyden, eller tilbage til Aud Wilken stilen? Nej, den er sådan eller? Poppet og... Ja, den er ikke så rocket. Det er sådan lidt powerballade uden for meget power. Lidt af altså, Friend in London sidste år, måske? Nej, det vil jeg altså heller ikke helt sige. Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Det er svært at forklare sådan noget. Men der er meget store følelser. Det sådan handler om den spirende, altopslugende kærlighed. Det bliver spændende at se den 21. januar. Mm, det gør det. Hvad tilfører Karen til den? Unge Karen på 17 år? Ja, hun tilfører sådan en, både en uskyld og en... sådan en nærhed. Hun er sådan meget nærværende i sin stemme, synes jeg. Hun er så meget tæt på, som om man står lige ved siden af hende. Og det synes jeg er super fedt. Og så har hun nogle meget smukke øjne. Ja. Det er også vigtigt. Det er ligesom med John sang, det er solisten, der gør det. Der gør forskellen, måske. Ja, det er sangen og solisten. Ja, altså begge dele. Ikke en fed solist med en dårlig sang, det kommer heller ikke vejen, og opvendt gør heller ikke. Begge dele, det skal være tip-top. Sidste år, der stod I jo i den store, super-duper finale til allersidst sammen. Jo, også, ja. Hvor at du trak dig ud som sejr kvinde. Ja. Kommer I til at være i top 2 igen i år, tror jeg?
Og hvem vinder så? Jamen, jeg har jo ikke hørt Johns sang, så det kan jeg ikke. Jeg har ikke hørt nogen. Jeg ved det heller ikke. Jeg har overhovedet ikke hørt nogen, så jeg har ingen anelse. Men jeg tror da på os selv, det skal jeg gøre, og det gør jeg egentlig også. Jeg synes, vi har en god sang og en speciel artist, så det skal jeg da tro. Ja. Tør du stå i en finale mod Lise igen? Nej. Tør du stå mod en finale med John? Sikkert, hun er ligeglad. Hun er iskold. Nej, det kan jeg godt fornære over, det må jeg sige. Det kan jeg godt. Men det kan jeg også have råd flere af de andre. Jeg skulle lige sige, at der er ret mange fornære over. Ja, det synes jeg også. Ja, det er et stærkt. Og jeg tror, jeg er glad for, at jeg ikke har hørt nogen sange endnu. Altså, så længe man kan skubbe det, så længe man vinder op i hovedet, ikke, så kan det godt begynde sådan at falde lidt til hinanden, når man begynder at høre sange. Vi må tales vinder, vi er i Aalborg. Det gør vi. Og rigtig meget held og lykke til jer begge to. Tak skal du have.